Den Georgia Timmermand, og hun rider Lille Bibi Gårds Amaflair. Og Lille Bibi Gårds Amaflair er efter Amarone. De næste, der står klar, er start 18 linje Eriksen Carey og start 19 de lille tripler. Stilkarakteren for Georgia Timmerman blev 8,0, og da der ikke er fradrag hverken for forhindringer eller for overskridelse af fejlfri tid, bliver den samlede karakter 8,0.